Hej, jeg hedder Jeppe, og velkommen til endnu en video i Tinkercad. I dag skal vi kigge på, hvordan man importerer og redigerer en eksisterende fil. Det kan jo være, at der er nogen, der er lidt mere kreative end en selv, og har designet noget meget flot, men hvor man gerne lige selv vil sætte sit eget præg på det også. Jeg er inde på en side, der hedder Thingiverse, der er faldet over det her kranie, som jeg vil bruge som et eksempel. Inden på Thingiverse, så kan man downloade alle de ting, som der bliver lagt op. Her der kan vi trykke herude, hvor der står Download this thing, men vi kan også gå ned og så trykke her, hvor der står Thing, Files, og så vælge kraniet her. Når vi gør det på den her måde, så kommer det ikke i en zip-fil, som det ellers vil. Så er det bare den her STL-fil, som det er den, vi skal bruge, der kommer. Den her fylder 4 megabyte. Så vidt jeg husker, så kan Tinkercad, den kan max arbejde med filer, der er op til 25 megabyte. Så den her, den virker fint nok. Hernede i hjørnet, der kan I se, at jeg allerede har downloadet filen. Så nu går vi bare ind i Tinkercad. Her har jeg en helt ren arbejdsflade. Jeg kunne også gøre det inde på en arbejdsflade, hvor jeg allerede har noget. Og har et design, jeg er i gang med at lave. Men her gør jeg det altså på en helt ren arbejdsflade. Herover i vores sidemenu over i højre side, så er der en menu, vi kan folde ud, der hedder Import. Her kan vi så, den står allerede som standard på fil. Den trykker jeg på. Jeg kan også godt vælge URL, hvis jeg har den direkte adresse hen til filen. Men jeg vælger File, og så trykker jeg på Vælg fil. Og så har jeg den altså liggende lige her. Det kan jo godt være, at du er nødt til at køre rundt i dine menuer, før du finder ud af, hvor den ligger henne. Jeg åbner den, og så kan jeg se, lige nu der kan jeg sætte den til til hvilken skala den skal sættes ind med. Lige nu der er den på 100%, og det passer mig fint. Så vi trykker bare import, og så arbejder den lidt, og så er den her. Jeg kan se nu, den her, den er ret stor, sådan i forhold til min arbejdsflade, sådan til lige at få overblik. Det første jeg gør, ligesom med enhver anden, det her gør den mindre. Jeg holder shift inde imens, sådan at alle dimensionerne passer. Sådan at den bliver mindre på i alle tre dimensioner. Og så kan jeg flytte den rundt. Nu kan vi se, at den er rød. Det er så fordi, at lige nu der arbejder Tinkercad. Og så har den ikke helt opdateret, hvordan filen den er. Den skulle gerne blive blå igen. Men det første jeg har gjort nu her, det er jo sådan set, at jeg har bare gjort den mindre. Men jeg kunne jo sige, at jeg gerne ville have skrevet noget i den. Nu finder jeg min shape generators, vælger min tekst, og så kan vi skrive lip learning til jeg dør. Godt. Man kan så ikke lige helt finde ud af ø, men det må I tænke jer til i stedet for. Jeg gør min tekst mindre. Flytter den tættere hen på kraniet. Så rejser jeg min tekst op. Og jeg drejer den her vej rundt. Og så begynder jeg at få den hen til mit kranie. Den er stadigvæk meget stor i forhold til meget bred i forhold til kraniet, men vi kan godt gøre den endnu mindre selvfølgelig. Og, men samtidig med at gøre den mindre, så bliver den naturligvis også smallere i dybden. Det kan jeg meget simpelt ændre ved at gøre sådan her. Og så laver den til et hul. Nu prøver jeg så at gruppere de to. Og det kan godt være, at der lige går noget tid. Jeg skal lige finde ud af, hvordan med hele den her store komplekse model, hvordan det tager. Hvordan det skal ende med at se ud. Indtil jeg er lidt ked af det der,
spørgsmålstegn i stedet for et ø. Men vi venter lige lidt. Så er den færdig med at arbejde. Nu kan vi se, at nu har vi et kranie, hvorpå der i baghovedet står flip learning til at døre. Det er udmærket. Eller det er spørgsmålstegn. Ja. Så nu har vi, vi har hentet en allerede færdig ting, og så har vi importeret den i Tinkercad, og så har vi redigeret den med vores eget personlige præg. Jeg håber, at du nu også kan finde ud af at finde dine egne ting, importere dem og redigere dem inde i Tinkercad. Og hvis der er flere ting, du er i tvivl om, så se mine andre videoer for at se, om der er noget, du mangler at lære.